Alle er bare lige her. Jeg kommer. Jeg er med dig. Der er en, der døde der. Okay, skal vi hoppe, når der er 5 sekunder tilbage? Der er 19. Når der er 5. Mongolsen. Okay, du hopper først. Hop nu, hop nu, hop nu. Hop, hop, hop. Vent. Vi skal hop. Kom nu. Stærk, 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 stærk. Åh, fuck. Ej, fuck, det er nice. Hvad med her om bagved? Nej, det kan man ikke, det er dumt. Sådan der, kom. Løb, løb, løb. Ja, yeah. Oh, fuck, I can't believe you've done this. Bliver du ramt? Nej, nej, jeg skød ikke. Han står der. Ja, det må han da også for. Vi er i safety nu. Han kommer. Oh shoot, der er en, der kommer. Jeg hører. Han er lige mod vest, lige hernede. Ah, det var en spild rocket, det der. Det er 2 mod 2, Bral. Det er dem mod os. Så lad være med, pas på. Der er en der til venstre, der. Lad være peak, lad være peak. Ikke peak. Ingen peak performance. Var det? Han er der noget. Han er seriøst lige der, skyd på ham. Skyd på ham, han er med. Det tør jeg ikke, det tør jeg ikke, fordi ham der den anden, han piker. Ham der den anden, pas på, han sniper, han sniper ham den anden gut der. Fuck, jeg var tæt på at blive, jeg... Ja. Ja, men du siger, jeg kan ikke lige skyde efter ham der. Jeg er med kitter lige op. Har du ramt ham den anden gut? Vi skal løbe nu, vi skal løbe nu. Jeg sværger, vi skal løbe nu. Hvorfor? Vi løber. Fordi stormen de kommer. De er mod hinanden, det der. De er mod hinanden, bro. Er de mod hinanden? Hvorfor? Pas på, pas på, pas på. Byg, bare kom ind. Byg nu, byg. Byg, byg. Ja. Han er derovre til venstre. Det er til venstre for dig, Bral. De kommer mod os nu. Ja, yeah, I know. Er de sammen eller også mod hinanden? De er sammen. Fucking fyr den. Holy shit. Fuck, jeg er helt nede i kulkælderen lige nu. Same. Og jeg har 2 HP tilbage, jeg sværger. Oj, vi er døde. Ja. Vi vandt. De er døde til fall damage. Nul kill. Vi har 0 kills. Det er rigtigt.